Se, det her, det er nogle eksemplarer af det, man kalder for støvtager. Og støvtager har en stor betydning, blandt andet i troperne i Mellem- og Sydamerika, hvor de er årsag til det, man kalder for Chagas disease, eller amerikansk sovesyge, og som spredes via de her tæger, som det er. Og så kan man selvfølgelig sige, hvordan delen kan man blive stukket af sådan en kæmpe sag her, uden at mærke det. Og det er i virkeligheden det, der er det spændende og årsagen til, at vi sidder med dem her nu, fordi lige præcis de her fætre her, de skal hjælpe os med at få nogle blodprøver fra nogle dyr, forhåbentlig uden at dyrene opdager det. Og en af forskningssekvenserne her, det går ud på, at vi er nødt til at tage blodprøver af vores geparder, men hver gang man skal blodprøve en gepard og have den bedøvet ned for at få blod ud af den, så løber vi en risiko, fordi gepard kan risikere at gå i krampe, eller der kan være andre ting, der går galt. Den kan kaste op for eksempel, og så blive kvalt under bedøvelsen. Så ideen er nu, at de her tæger, som altså er fuldstændig rene og har været dyrket op i laboratorier osv., dem skal vi have kastet ind på ryggen eller i pelsen på geparden, og forhåbentlig helt udvidende vil geparden så få taget en blodprøve, og når tægerne her falder af, så har de cirka når tægerne i den her størrelse, cirka 1 ml blod inde i sig, som vi så kan trække ud af tægen efterfølgende. Hvis det havde været store, fuldvoksne tæger, så kunne man have fået helt op til næsten 4 ml blod ud af sådan en tæge. Jeg synes, vi skal prøve en gang at se, hvordan det her det foregår. Altså, hvordan man, hvis vi nu havde været i Mellemamerika, hvordan man rent faktisk kan risikere at blive stukket af de her, som fungerer ligesom vores myg. Når man ligger herhjemme og sover i Norden, så kan man altså risikere at blive stukket af myg. Og i Sydamerika er det ikke bare myg, der er det altså også de her tæger. Så når jeg begynder at ånde på dem, og de mærker varmen fra min hud, så håber jeg, at vi kan få dem til at stikke, og så skal vi prøve at se, hvordan det foregår. Se, sådan ser den ud. I virkeligheden så minder det meget om det, man i Danmark om sommeren kan finde, som jo er bladtæger, altså den her lidt trekantede form på kroppen. Men i stedet for at drikke saft fra træer og blade, så er det her altså, det er altså kødet, kan man sige. Det er, de drikker simpelthen blod. Så lad os se, om hvis vi får den op på huden her, om ikke den vil synes, at det er enormt interessant. Noget af det, der skulle være fordelen ved tægerne her, det er, at de er i stand til at finde selv bitte, bitte, bitte små vener. Nu kan vi se, nu kommer snablen allerede frem her. Bitte, bitte små vener, som end ikke en, nu kan jeg godt mærke, nu stikker det en lille bitte smule i fingeren, men det er altså ikke meget mere end en myg. Men de kan finde så bitte, bitte små vener i min hud her, eller i karen under neden, så som ikke engang en blodrobot ville være i stand til at kunne finde. Så det er altså kolossalt smart, det her. Skal vi se hernede, bagkroppen, den skulle altså gerne begynde at vokse, hvis den vel og mærke har fundet en blodåre, der er værd at suge blod af. Og se, nu hvor den har siddet her i næsten 5 minutter og suget blod fra mine fingre, der kan vi altså se, at det, der før var en flad, trekantet bagkrop, det er blevet svulmet op til sådan en stor, næsten tægelignende, ligesom vi kender det fra vores skovtæger hjemme, eller flåts, og fået sådan en stor, fyldt bagkrop. Ja, nu er der næsten formentlig tæt på en halv eller en hel milliliter menneskeblod inde i bagkroppen på støvtægen her. Ja, det er jo ret fantastisk, hvor flad den var for ikke så længe siden, og hvor kæmpestor og fyldt med blod den er nu. Så er Fedebær her ved at være trængende til en lur. Nu er han simpelthen så propmæt, så han kan simpelthen ikke have det i sig. Og han skal ind og have lov at hvile sig og slå mave i 3 uger, indtil han er klar til at kunne gå i kød på en gepard eventuelt. Så lad os prøve at gå op og prøve med nogle af alle de her sultne brødre, som altså ikke har fået blod i rigtig mange dage. Og lad os prøve med en gepard, og så skal vi jo altså have blodet ud af tægerne igen. Richard.
rigtig fint. Vil du prøve en gang her, det kan finde på? Prøv en gang frem til her. Nu er det faktisk lykkedes at få tagen til at sætte sig fast på Richard her, og jeg kan allerede se, at bagkroppen er begyndt at svulme på den, så jeg vil regne med, at vi vil have et sted mellem 1,5 og 2 ml blod fra tagen her, når den er færdig med at suge fra Richard. Altså det er et godt tegn, at tagen bliver siddende fast på Richard, selvom han begynder at gå rundt her og bevæge sig. Og det tyder på, at tæen i hvert fald sidder fast med sin stikkesnabel der og har fået et godt grip i huden og pelsen på Richard. Så nu er det faktisk bare at vente til tæen har fået spist sig mæt og maven er fyldt med blod til, at vi kan få taget vores blodprøve. Ja. Så, der dumpede den. Ej, hvor fint. Der gav den simpelthen slip på Richard, og nu er det bare med at komme hjem og få den malket, så vi kan få vores blodprøve, den lille superlaborant der. Så er det spændende øjeblik kommet her, hvor vi skal have vores tæge ud, som har suget blod fra Richard. Og det, der skal ske nu, det er, at jeg skal have fat i tægen og have vendt den rundt på ryggen, sådan at jeg kan få stukket en kanyle ind i den. Og se, om han er samarbejdsvillig. Sulten, det burde han i hvert fald ikke være mere. Vi ser, om vi kan få pumpet ham nu. Gør han jo helt flad her. Jeg har faktisk allerede cirka en milliliter ud af ham. Hvis man er rigtig skarp til det her, det er jeg ikke helt sikker på, at jeg er denne gang, så kan man faktisk genanvende de her. Vi ser, om vi er... Så bliver han helt flad igen. Og egentlig klar til at kunne aflevere blod. Se, eller suge blod igen. Når så vi har fået alt blodet ud her, så skal det ned i sådan et lille bære. Fylder op. Dum. Og på med låget her. Og så begynder vi ellers at vende det stille og roligt. Sådan at et stof, der hedder heparin, som er inde i det her, det går i forbindelse med blodet. Og gør, at det ikke størkner. Og så har vi faktisk vores blodprøve fra Richard, som nu går rundt op på savannen og er mæt og har givet en blodprøve. Og han er ikke engang døsig, fordi han har ikke været bedøvet ned. Vi har bare fået en blodprøve via en lille bitte tage og et insekt, som altså har hjulpet os med det her. Og han er nok sulten nu igen. Han ligner lidt sådan en rynket rosin. Så der går lige lidt tid, før han får formen igen, men lad os håbe, at vi kan genbruge ham eventuelt op på Richard.